Jeg startede på N1, fordi at jeg kendte nogen, der allerede havde gået der, og de syntes, det var rigtig, rigtig spændende og meget lærerigt. Og N1 er en rigtig god uddannelse at have, eller altså en forberedende uddannelse at have, fordi at, man kan bruge det til rigtig mange ting bagefter. Og man får mange gode kammerater, og vi hjælper hinanden, hvis der er brug for det. Skolen har også rigtig mange faciliteter at byde på, såsom kopimaskiner og bibliotek og computer til alle elever. Og der er internetadgang. Ja, jeg går på N1, og med hensyn til, at jeg har valgt N1, det er, at jeg godt kunne tænke mig at lære noget om økonomi. N1 har givet mig kompetencerne til at kunne være mere selvstændig, fordi jeg har tænkt mig at blive selvstændig på et eller andet tidspunkt. Vores studiemiljø, der går vi meget op i gruppearbejde, eller det gør skolen. For i den virkelige verden skal man tage og lære at arbejde sammen. Og der har vi noget, der hedder studiekompetence. Og man lærer at kunne arbejde sammen. At gå på N1 er sjovt. Man lærer noget.